Pølse, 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 pølse. Rigtig mange hundeejere har det med at gentage sig selv og deres kommandoer rigtig, rigtig meget, hvis det er, at deres hund ikke reagerer første gang. Men som I kunne se på videoen her, hvis det er, at man siger en kommando igen og igen og igen og igen, og hunden ikke reagerer, så er det altså blot fordi, at hunden ikke forstår, hvad det er, at den skal i den situation. Så det hjælper ikke noget at blive ved med at gentage den her kommando. Jeg kunne lige så godt have sagt sit eller dæk, men hvis det er, at han ikke forstår, hvad det var, så nytter ikke noget at blive ved med at gentage den her lyd, for det lærer han ikke noget af. I stedet for, så er det super, super vigtigt, at vi først og fremmest er sikre på, at vores hund ved, hvad den her kommando betyder. Og det er ikke bare, at vi har set vores hund gøre det nogle gange, når vi tilfældigvis har sagt den her ting. Og det er ikke bare, at vi kan lukke hunden op i den her position. Men det betyder altså, at den både kan gøre det, når vi har lukket den. Den kan gøre det, uden at vi lukker den. Den kan gøre det i mange forskellige situationer. Så ikke kun hjemme i stuen eller kun på træningspladsen. Den kan gøre det både, når I står og kigger på den. Den kan gøre det, når I har siden til eller når I har ryggen til. Den kan gøre det, mens I måske sidder på en stol ved siden af den. Det handler virkelig om at få generaliseret hundens forståelse for de her ord. For den lærer ikke ord på samme måde, som vi gør. De har ikke ord i deres sprog. Så derfor så forstår de det ikke. De kan ikke kategorisere de her ord på samme måde, som vi kan. Så derfor skal vi altså vise dem, at ordet, den her lyd, betyder det samme. Lige meget, hvordan at vi opfører os, og lige meget, hvad der sker omkring hunden. I form af forskellige forstyrrelser eller andre spændende ting, at der kan være, selvom det måske er nye steder. Hvis der vi så ikke har øvet den her kommando i det her sted før, så er det altså ikke sikkert, at hunden ved, hvad det er i lige præcis den situation. Så i stedet for bare at gentage og gentage og gentage, så hjælp jeres hund med at finde ud af, hvad det er. Så hvis den ikke reagerer første gang, så hjælp den. Hvis der vi bliver ved med at gentage, så kan vi faktisk risikere, at selv de situationer, hvor hunden kender den her lyd og den her kommando, at det ligesom bliver forringet. For hvis der vi kan blive ved med at gentage vores kommando igen og igen og igen og igen, uden at få den reaktion og den respons, som vi gerne vil have, så fortønder vi faktisk bare både værdien af det her ord, men også forståelsen for det. Så det er så vigtigt, at hvis det er, at jeres hund ikke reagerer på en kommando, at I så går ind og hjælper den og viser den, hvad det er, at I mener, i stedet for bare at gentage.